Danske bestyrelser har et betydeligt uforløst potentiale i forhold til at være med til at synliggøre de værdier, der er i de selskaber, som de repræsenterer. Behov for kommunikation er stadig stigende. Journalister, investeringsbanker, analytikere og andre stakeholders har et umættet behov for kommunikation. Kommunikation i dag, det kommer kun fra koncernledelserne i selskaberne, mens bestyrelserne spiller en mere passiv rolle. Hører man endelig noget fra bestyrelserne, så er det meget negativt ladet. Hvis de også deltog på den positive del på kommunikationssiden, så kunne det være med til at synliggøre værdierne i selskaberne, som i sidste ende kunne være med til at få nogle billigere funding til selskaberne og dermed få synliggjort en større værdi i selskaberne. Det behov, der er for at komme derhen, det er, at bestyrelsen skal være parate til at invitere nye med ombord i bestyrelseslokalet. Folk med fokus på kommunikation, som kan være med til at hjælpe og få løftet kommunikationen til next level. Herved så kan man få indfriet de ønsker, der er fra stakeholders side.